Hej alle sammen og velkommen til en ny serie, vi kalder for Road to Diamond. Det handler om lige når vi har fået noget Diamond, så stopper vi serien. Så slutter episoden /serien. Ja. Kom, vi skal bo over på bjerg. Det er mega nice. Ja, okay, fedt. Her. Der er kul! Hey, kan vi lave faction? Yes. Oh, fuck. Skelet. Jeg har Øj, zombie bagved dig, mand. Nu har jeg. Du skubber den ind i mig! Sorry, man. Ej, det kunne være... jeg har en pil. Jeg skyder dig. Au, for helvede! Jeg har kun et og et halvt liv. Lad være med at løbe, vi mister meget. Nej. Vi skal bo her. Hey, vil du ikke... vi kan jo godt tilbage. Vi skal have hentet noget træ. Okay, jeg går ind og henter noget træ. Ej, der bor altså helt vildt mange i nærheden af her. Vi skal sætte homehouse, så vi finder. Hov, fuck! Jeg TP'er lige til dig. Ups. Hov, sådan der. Satan. Er du her? Ja, jeg er lige rød på dig. Jeg er lige bag ved dig. Kan du ikke se mig? Jeg står oven i dig. Nej. Jeg løber, jeg skal lige have sat home. Nå, der. Prøv lige at sætte home. Vi skal ud og have fundet noget mad. Home set. Der er en heks. Fuck. Ikke kig på den. Selvom det ikke hjælper noget. Jeg kigger på den. Jeg kigger på den, Sepp. Jeg kigger på den. Fuck, du er ondskabsfuld. Hvad er det her? Nå, ikke noget. Hej, Sepp. Godt liv. Fuck! Døde du? Okay, jeg har taget dine ting. Godt tilbage, du. Fuck dig, man. Undskyld, Sepp. Fuck den. Skynd dig. Dør nu, eller? Jeg skal lige væk. Sorry, Sepp. Jeg troede ikke, du kun havde halvt liv tilbage. Okay. Sådan der. Så. Der er zombier efter mig. Dem kan vi nok for at få mad. Man. Vi har sgu ikke noget svært. Fuck, jeg lagger, mand. Det gør jeg også. Nej. Jeg tror, det er sgu da serveren, der lagger. Nej. Ikke skub den over i mig. Nej, jeg dræber. Nej, du skubbede den lige over i mig. Sorry. Pas på, bagved dig. Det er virkelig god timing at sige det her. EV'en kommer til at lægge ned i beskrivelsen. Fuck, prøv lige at se den så. Jeg er død. Tag lige de ting, der ligger der på jorden. Fuck. Jeg tror ikke, vi skulle have gjort det der. Okay, jeg skriver bare lige home. Der er creeper og 4... Ja, jeg kommer. Yes! Creeperen sparker. Fuck. Hvordan kan det være et yes? Nej, så døde der nogen. Jeg har en pil. Bare rolig. Fuck. Han har string. Okay, jeg nakker dem bagved dig. Fuck, jeg dør. Bare en god serie, jeg starter på, når man hører. Upgraded Bunyan! Tag den nu på! What the fuck, jeg kom til at tage trådet på. Pas på, Sepp! Jeg slår dem med en rose. Jeg giver dem en rose. Kom, Creeper springer i luften ind i zombierne. Jeg fik en gulerod. Ja! Dræb zombien! Yes. Au, for helvede. Så. Fuck! Det var et skidt. Har du fået min brøndehjelm? Nej. Fuck. Jeg skal have min brøndehjelm. Jeg tror, den er gået i stykker siden. Nej. Jeg kan jo ikke tippe Axel lige nu. Skills. Du kan ikke ramme. Det kan godt ramme. Yeah! Nu tippe Axel. Hurtigt. Jeg går op og tager dine ting. Lad være! Du skal lige tippe Axel. Der. Jeg har din brøndehjelm. Hitman. Og min gulerod. Giv mig den. Der er en creeper bagved dig. Fuck. Jeg skal have min brøndehjelm nu. Okay, så kom hen til et sikkert sted.
Hvad har den? Den har vandtilpasselsesbeskyttelse 2 og uødelæggelig 2. Okay, du får også lige noget jord, så får du også lige noget så. Du er næsten... Sepp, på, Sepp! For helvede! Oh shit, man. Giv mig mine ting. Vi skal kalde den her serie for... Sådan dør den. Jamen, Sepp, jeg sagde jo, vi ikke skulle starte den op med den her server. Det var mega god. Hey, Sepp, jeg har fundet et godt gemmested. Her overnatter vi. Haha, Sepp, jeg kan kigge på dig. Ja, der er en ved bladene. Kom, Sepp, der er en indgang her. Sepp, kan du se mig? Herovre. Jeg hopper. Sådan. Kom. Hurtigt. Kom ind. Så sætter vi lige spærring for. Nu er der ikke nogen, der kan komme ind. Sådan, Gullet. Du skal styre på det. Ja, det har jeg. Jeg har styr på det. Så skal vi bare overnatte her hele dagen. Ja. Ej, vi begynder at bygge et hus her. Skal vi se det? Ja, men vi har jo ingenting at bygge med. Det bliver et lille problem. Jeg har noget træ. Jeg tror bare, vi cutter den herfra, så. Det gør vi ikke. Nå, okay. Vi kan heller ikke finde ud af at cutte, så det lader vi bare være. Nu er der heller ikke nogen, der kan komme ind. Oh shit, man. Og nu kan vi bare stå og slå dem imens. Det er sgu da ligesom en XP-farm, det her. Ja. Jeg slår dem med en bone. Vi nakker dem, skulle det være. Creeper! Fuck! Oh shit! Gem dig! Zombie, sådan. Hvor blev den creeper der af? Den gik. Du er alt for kedelig. Han må godt spise den her gulerod. Nej, den skal vi have en farm med for helvede. Jamen det var fordi jeg slet ikke. Jeg har sgu da zombiekød. Sådan, det er ved at blive morgen. Vi skal ud og hakke noget træ. Ja, kom. Det her det er vores hjem fra nu af. Ja, sæt home. Fuck, der var en creeper. Nej, byg. Vi skal bygge. Repareret. Okay, det er repareret nu. Sæt home. Sådan. Ja, sæt home her. Det er bare lige vores hjem fra nu af. Vi skal nok bygge et andet lidt nok. Ups. Fuck. Det her det er det forkerte sted at sætte home. Åbenbart. Det skulle da egentlig godt. Hvem fuck har det ude ind her? Hey, vi kan sgu også. Det er nok ham, der har lavet den her hule der her. Ja, det kan. Hvor hulen hen? Vi kan jo bare lave den til en faction, så der ingen der kan komme ind. Altså hvis vi claimer. Ja. Men vi døde rimelig mange gange. Jeg kigger lige mit F over. Ha! Minus 3. Hey, jeg har minus 7. Hvor er du henne? Er du over til 3? Ja, jeg skal have noget 3. Jeg fik lige en pil. Har du en... Nej, det har du ikke. Fik du en pil? Jeg har en bue. Har du? Ja. Ja, vores første våben! Ja, nej, jeg har faktisk haft det før. Seriøst. Nå, men jeg havde 4 piger, som jeg fyrede af på ingenting. Det er virkelig fedt. Sæt din idiot! Det er vant til at høre. Kæft, det er dumt. Sæt for helvede. Okay, nu... Kunne du warp PvP? Nej. Nej, vi gider ikke warp PvP. Warp Warp din mor! Skal vi prøve? Nej. Prøv at skal warp din mor. Jeg tror ikke, der er noget, der hedder warp din mor. Det kan sgu da være rimelig fedt. Jeg er inde i warp din mor. Hvor er du henne? Jeg er inde i warp din bedstefar. Okay, nu har jeg de 3 ting, som jeg har mest brug for. En økse, en pickaxe og et sværd. I 3. Ja. Hold kæft, jeg bliver. Det er sgu da godt. Især når jeg lige har fundet kulsef. Hva? Godt nok sejt. Ja, det er jeg. Du skal nok. Ja, jeg har bygget et crafting table. Jeg har allerede bygget et crafting table. Jeg er i en mine. Nå, men så har det jeg også lige lidt. Jeg skal ned og mine. Jeg har lige minet noget kul. Nu skal jeg lige til at lave en stenpickaxe. Hvad har du? Jeg minede lige noget kul. Kan du tale dansk? Jeg minede lige noget kul. Kæft, hvor irriterende.
Sætter lige mit arbejdsbord ned. Og så pinde. Jeg laver lige lidt sværere. Er det nok en god idé? Fuck, jeg går af helvedes til for mig lige nu. Helvede. Nej. Sådan der. Vi tager det sgu samtidig. Ja, jeg skal bare lige have 2 sten nu, så kan jeg lige lave det stensværd. Opgradering. Så. Men ikke nogen stenøks, åbenbart. Okay. Jeg finder et sted, hvor jeg kan mine. Her. Det er et fedt sted. Nej, fordi der var ikke noget. Nå. Skal vi til at ende episoden? Ja, okay, det gør vi. Vi ender episoden nu, gør vi? Jo, det gør vi. Jo, det gør vi. Kan du slutte af igen? Jo, så skriver vi lige home nu. Eller det gør jeg i hvert fald. Vi slutter episoden stå stille. Nu. Du må spise med. Stop. Vi slutter episoden nu. Og vi starter lige præcis det samme sted næste gang. Ja. Så vi ses. Hej hej.